Jeg har aldrig haft en far. Må jeg sige far til dig? Nej, det må du ikke. Jeg kan da godt sige far til dig, selvom du er en papfar. Selvom jeg er en hvad for en? Papfar. Vil du synge for mig? Hvad skal jeg synge for dig? Min mor plejer altid at synge en thailandsk vuggesang for mig. Forstår du thailandsk? Nej. Du er helt sikker på, at du ikke forstår thailandsk? Ja. Ting, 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 ming, hende, hende, fin. Ning, ting, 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 nimme, ninge, ning. Wak, wak, sai, gai, ming, wang, gø. Bring, kiwi, ninge, nyonga, sai, gai, ging. Mere. Wang, sak, kai, kai, nyak, wak, nye. Mik, fin, nyøs, nye, saka, dog, wak, wang. Mwash, the wuku, nye, gat, nyak. Bing, wang, sang, gang, quick, quick, gang. Der er et til. King, winking, making yiggin ye. Swat, kai, toy, kai, mike, mike, ye. Waka, chat, knock, nick, and yurtin, ye. Nick, waits, high, kai, my boy, I knew. Godnat. Godnat. Og sov godt. Tak. I lige måde. Og tak for i dag.